om det her, eller hvad synes du om det her i forhold til spil og sådan noget, så er det sjovt. Og det lyder som om, der var lyd på. Godt. Ja. En voldsom... En voldsom delay time, der er på. Ja, det er det. Det må vi lige leve med. Det er fint. Er du okay? Du sidder godt? Ja, jeg sidder godt. Okay. Skal vi så ikke sige, at lige om lidt, så siger jeg så lige velkommen til podcasten, men jeg siger lige velkommen til, til Twitch-kanalen her. Og vi er live nu, og vi skal snakke om Red Alert. Mm-hmm. Og vi skal lave det i form af en podcast, så hvis det er, at vi ikke lige svarer på chatten med det samme, så er det fordi, vi lige venter til det passende tidspunkt. Og vi skal være gode til, at hvis vi svarer på noget i chatten, så skal vi lige læse spørgsmålet op. Fordi dem, der lytter til det efterfølgende, de ved slet ikke, hvad det er, vi svarer på, hvis vi ikke... Eller hvad der bliver spurgt om. Nej. Præcis, hvis vi ikke lige læser det op. Så det skal vi huske hinanden på. Mm. Godt. Yes, men så laver jeg lige sådan en her. Skide godt. Hej, vi er klar. Okay. Jeg siger ikke noget nu. Nej, ti stille. Ja. Hej, og velkommen til Hørespillet. Eller Horespillet. Det er et andet navn, et alternativt navn. Det findes ikke på Instagram, så derfor så blev det til Horespillet. Det er også meget sjovt. Jeg synes, det er lige så godt. Ja, det er lige så godt. Og jeg fortæller lige kort om konceptet. Det er, at det er en podcast. Det handler om gaming. Det handler om, at vi simpelthen spoiler hele historien. Mm-hmm. Der er ikke noget, der bliver efterladt. Eller, det er nok ikke det hele, vi kommer rundt om, men vi prøver i hvert fald at få fortalt historien på den måde, som det er, vi har oplevet den, da det er, vi har spillet spillet. I dag, der har jeg besøg af Emil Brønding. Det er rigtigt. Var det rigtigt sagt? Det var rigtigt sagt. Godt. Og han er forsanger i Heart Eater, og så arbejder han hos Ticketmaster. Ticket Butler. Fuck, man. Anyways. Noget med billetsalg. Online markedsføring og billetsalg, ja. Ja. Hos Ticket Butler. Kan du lige hurtigt forklare, hvad det er, det går ud på? Det går ud på at hjælpe eventarrangører med at sælge billetter til deres events gennem online annoncering. Okay. Men vi to kender hinanden fra et mere musikalsk miljø. Det er rigtigt. Nærmere betegnet metalmiljøet måske. Ja, heavy metal. Heavy metal miljøet. Heavy metal. Derfor har jeg også taget en gave med til dig faktisk. Har du en gave med? Mm. Er det rigtigt? Ja. Ej. Og jeg elsker gaver. Ej. En Heart Eater t-shirt. Ej, hvor er du sød. Ej, den glæder jeg mig til. Er det i Christina? Ja, det er en small. Det er Christinas størrelse. Yeah, tak. Jeg venter lige med at tage den på, fordi at man kan blive bandet på Twitch, hvis det er, hvis man viser nøgenhed og titties og sådan noget. Så det venter vi. Det venter vi lige med. Det venter vi med til screen. Ja, men jeg er utrolig glad for den. Jeg synes jo, jeres band, det var noget af det mest specielle, jeg har hørt. Ja, den aften, hvor det var, at jeg faktisk præsenterede jer. Ja. Var det på Gimle egentlig? Ja. Ja, det var på Gimle. Det var et arrangement med flere forskellige bands. Og det var ligesom for at repræsentere de forskellige genrer og nicher, som er inden for metal. Ja, der var i hvert fald flere. Det var en velgørenhed, så vidt jeg husker. Ja, det kan godt være. Det er rigtigt, jo, det var det. Det var sådan noget Primus indsamling. Giving. Ja, Primus Giving, det er rigtigt. Som var noget, Mirza han stod for. Det er rigtigt. Ja, ham skal jeg også snakke med på et tidspunkt, men han blev nødt til at aflyse sidste gang, fordi han blev syg. Hvad skal I snakke om? Vil du sige det endnu? Ja, det vil jeg gerne sige. Det er Sonic. Det kender jeg ikke. Nej, det er måske også det for moderne til dig. Nej, det kan det jo ikke rigtig være, fordi det han ville snakke om, det var fra 92 eller sådan noget. Og det her spil, som vi skal snakke om i dag... Det er også et gammelt spil. Ikke fra 92. Men fra 95 læste jeg fra 95, ja. Måske egentlig 96. Det, som jeg gerne vil snakke om, er fra 96. Ja, og hvad er det for et spil, du gerne vil snakke om? Det hedder Red Alert, men kommer af et andet spil, Command & Conquer, som kom i 95. Ja. Men vi skal primært snakke om Red Alert, havde jeg forestillet mig. Ja. Og egentlig også det allerførste, og ikke så meget om dem, der kommer bagefter. Måske lidt, hvis vi kan nå det, komme ind på nogle af dem, men det er jeg egentlig ikke så interesseret i, fordi der er kun et rigtigt Red Alert i min optik.
Okay, og det er det allerførste. Det allerførste, ja. Og vi skal jo røbe en masse af, hvad der sker i storylinen og så videre. Ja. Men det, jeg tænker... Røbe det, der er sket for 24 år siden. Jeg prøver at tænke på, fuck, det er lang tid siden. Det er jo sådan... hvor gammel er du? Må jeg spørge om det? Jeg er 32. Du er 32, okay. Jeg er så lidt ældre end dig. Men stadigvæk, hvor er det vildt, det er så lang tid siden. Du har jo ikke været særlig gammel. Ikke. Du har ikke været særlig gammel, da det udkom. Nej. Spillede du det, da det udkom? Eller har det først været sådan senere hen, at du har samlet op på det? Jeg kan ikke rigtig... Jamen, jeg tror, jeg spillede, da det udkom i Fritten. Altså, det må jeg have gjort. Jeg kan i hvert fald huske, at det var der, jeg begyndte at spille, der fik interessen for det spil. Ja. Ja, så det må have været der omkring 96-97-agtigt. Ja. Altså, Red Alert og Command & Conquer. Jeg kom til at sige Command & Conquer tidligere. Det var måske ikke så politisk korrekt. Det ville jeg bare så gerne spille det spil. Command & Conquer. Men det er jo et spil, og det er jo til PC. Ja. Men jeg spiller det ikke på PC. Nej. Jeg kommer til at være den dårligste spilekspert, du har haft med i dit program indtil videre. Ja, fordi jeg spiller ikke særlig meget computer i virkeligheden, og de spil, som jeg synes er sjove, det er alt sammen sådan nogle gamle nogen. Fordi jeg ikke spiller spil, jamen, så er jeg bare heller ikke rigtig med på noderne i forhold til, hvad der er godt af gaming computer og sådan noget. Og der er det jo godt med de her gamle spil, som i virkeligheden ikke kræver mere, end at man kan spille dem på sin MacBook. Så du spiller på din MacBook? Jeg spiller Red Alert på min MacBook. Ja. Og så starter shitstormen i det program. Ja, det kan godt være, at det begynder at tikke ind, men så i det mindste, så kommer der beskeder ind i inboxen. Det er jo altid rart. Ej, men det er jo meget sjovt, ikke? Fordi netop det her med at spille, der vil altid være nogen, der vil sige, du er ikke rigtig gamer, hvis du ikke spiller på PC, eller hvis du spiller konsol, så skal det være en PlayStation, så kan det ikke være en Xbox, og sådan, der er altid sådan nogle religioner inden for det her, og det er så fucked, og man skal høre på så meget lort. Men at du spiller på en MacBook, det vil der være så mange. Ja, det er det faktisk lidt. Selvom det egentlig er, altså en MacBook, det er jo en meget, meget dyr computer, kan man sige, og den kan jo det samme som alle de andre computere, vel? Jamen, det ved jeg ikke, det har jeg ikke forstand på, men den kan køre Red Alert, og det er det vigtigste. Ja. Altså, det er det allervigtigste. Du har faktisk spoilet lidt for mig, og du har spillet det her spil mere end én gang. Jeg spiller det stadig. Jeg spiller stadig Red Alert. Jamen, altså, spiller man det flere omgange, eller kan man bare blive ved med at spille det? Det samme spil? Man kan blive ved med at spille det, fordi der har en fantastisk multiplayer-funktion, og folk åbenbart rundt i verden bliver ved med at spille det. Så det er online. Altså, det skal siges, at jeg er vanvittigt dårlig til det. Altså, sådan, jeg er helt vildt dårlig til det. Sidst jeg spillede online, der blev jeg beskyldt for at trolle. Så dårlig er jeg til det. Men altså, jeg synes stadig, det er pisse sjovt. Og jeg taber meget mere, end jeg vinder. Men det er ligesom bare... Spillet undervejs, synes jeg er så underholdende, at det er sgu ikke nogen hindring. Det er meget sjovt, det der, du siger med, at du elsker at spille det, men du er pisse dårlig. Nej, jeg er så dårlig til det. Men det er så sjovt, at jeg har det på præcis samme måde med alle spil. Jeg er virkelig dårlig til dem, men jeg elsker at spille det. Altså sådan for det meste. Altså selvfølgelig er der også nogle spil, jeg hader at spille, ikke? Men jeg er sindssygt dårlig. Men det betyder ikke, at man ikke får lige så meget glæde ud af at sidde og spille det. Det er jo det sjove der undervejs. Det der med at nå i mål, det er jo fedt, når det sker. Selvfølgelig er det. Men det er lige så meget det der med at have det fedt med at spille undervejs, synes jeg. Og det har jeg virkelig med det spil blandt andet. Ja. Altså hvis nu siger du mest, eller faktisk kun spiller det her. Har du kun spillet det her? Er der ikke nogen nyere spil, du sådan har haft fingrene i, hvor du har tænkt, det her, det læner sig lidt op af, eller det kan næsten måle sig med mit yndlingsspil? Nej. Jo, altså jeg har også spillet nyere spil, også på PlayStation, så jeg mister ret hurtigt interessen for det. Ja. Og det bliver værre og værre med de nye spil, synes jeg, fordi at storylinen tit bliver længere og længere. Og jeg tror, jeg er meget utålmodig, når det kommer til sådan noget. Og der er et spil, Red Alert, bare super let, fordi det varer cirka 20 minutter, og så kan man ligesom komme videre i teksten og lave noget andet. Jeg var enormt betaget af det her. Var det Niels, du havde inde og snakke om Skyrim? Ja. Altså, hans passion for drager og sådan noget, det synes jeg var virkelig vildt.
Og jeg synes faktisk, det var rigtig, rigtig spændende at høre om. Men jeg kunne bare ikke gøre det. Altså jeg kan simpelthen det der med sådan nogle lange spil, jeg mister tålmodigheden undervejs. Så det er det samme med film, og altså film over 1,5 time, det synes jeg næsten er spild af tid. Okay, så det vil sige, at Red Alert er faktisk ikke et særligt langt spil? Nej, du kan i hvert fald dele det op i sådan nogle gode mængder, synes jeg. Okay, ja. Men hvis det ikke er særlig langt, ja, lad os gå til det. Så kan vi jo faktisk, altså så er det måske hurtigt overstået med at fortælle om det, eller hvad? Vi skal i hvert fald til at forklare, hvad spillet egentlig går ud på, udover der er den her multiplayer-funktion. Og man kan vælge ligesom 2 scenarier. Historien kan skrives på 2 måder, fordi du skal enten vælge, om du vil være allieret, eller om du vil være Sovjet. Yes. Men uanset hvad for nogen man vælger, så starter spillet på samme måde. Og det starter med i 1946 i New Mexico, og det er altså også noget af, grunden til, det er et af de bedste spil, det er, at det er en kunst i kontrafaktisk historieskrivning, det her, hvilket vil sige, at det tager egentlig udgangspunkt i noget virkeligt, og så smider de lige noget ind, hvor de tænker, at hvordan ville historien egentlig have skrevet sig selv, hvis der lige var sket noget andet. For det, der sker i 1946, det er, at Albert Einstein, han sidder i New Mexico, sammen med en studerende, tror jeg, i hvert fald en hjælper, han har, og de har bygget en tidsmaskine. Mm. Og det har de for at finde ud af, om de kan rejse tilbage i tiden og slå Hitler ihjel, så man kunne have undgået alle de her ting, der skete under 2. verdenskrig, som ellers er slut der i 46. Så det er der, det ligesom starter. Og Albert Einstein, han rejser tilbage i tiden, finder Hitler og slår ham ihjel. Men det, der så sker, det er, at Hitler ikke er der til at stoppe den russiske hær, som kommer ned gennem ned til, grænser op til Europa, selvfølgelig. Det gør det jo i forvejen, men fordi Hitler ikke har været til at slå den russiske hær tilbage, så træder den russiske hær ind gennem Østeuropa, må det være? Ja, det må det være. I stedet for. Og det er så der, man skal vælge, om man vil være de gode eller de onde på den måde. Om man vil være med Stalin og ligesom hjælpe ham med at erobre hele Europa, eller om man vil forsvare sig som allieret. Og hvad vælger du typisk? Er det sådan noget med, så vælger man, om man vil være de gode, eller om man vil være de onde? Ja. Og hvad er godt og hvad er ondt? Hvad er godt og hvad er ondt? Jeg vil sige, jeg er rimelig overbevist om, at Stalin og Sovjetunionen det var måske ikke så godt. Det var ikke det fede. Men når man spiller det, så er det bare, du ved, ligesom i film, når man holder jo egentlig med de gode, men de onde er bare tit meget sejre. Lidt Star Wars syndrom, det der med, at vi holder med Luke Skywalker, men altså, du kan ikke rigtig fuck med Darth Vaders kostume, vel? Altså det og det er lidt bare fucker ond ud. Ja, yes. Og det er lidt det, der sker i virkeligheden, når jeg spiller Red Alert også, at det bliver Sovjet, fordi jeg ved det ikke, de har noget karakter, og det er lidt sjovere det der med at skulle være i angrebsposition frem for hele tiden sådan at sørge for at holde fjenden ude af et eller andet. Okay. Men storylinen. Ja. Altså, du har lige fortalt noget om en tidsmaskine, og at skulle rejse tilbage i tiden, og så slå Hitler ihjel. Hvor er vi henne i den historie? Er det noget, der kommer til at ske, eller? Det kommer til at ske. Hitler dør, og så, som sagt, gør det, at Rusland kan opruste, og har mænd nok til at forsøge at erobre resten af Europa. Og det er der, man starter som Sovjet. Det er ved at gå ind gennem Østeuropa og op til Berlin, og indtage Berlin, og derfra, tror jeg, Frankrig og Italien og sådan noget, og så til sidst England. Okay. Men hvad sker der i historien? Er der nogle cutscenes, eller hvad der nu var dengang? Jeg ved ikke, var det så udviklet dengang? Ja. Okay. Altså prøver jeg at gøre mig helt klog på, hvad en cutscene er. Fordi jeg forestiller mig, det er de her mellemsekvenser, der er, som er mellem spillet. Ja. Jeg er den dårligste ekspert, det har jeg allerede sagt. Men der er masser af de her cutscenes mellem spillet. Og måske også en af grundene til, at man, du ved, som præ-teenager falder for det her spil, fordi
der er enormt mange kvindelige generaler og kaptajner og sådan noget, hvor jeg vil sige, deres kostymer ligner måske mere noget, der er hentet i Lost, end et sted i hæren. Ilsa. Ja. Jamen, jeg så... Ja. Ja. Det var sådan lidt sådan SM-agtigt, ikke? Ja, okay. Ja. Godt tysk. Ja, og jeg tror ikke rigtig, jeg vidste, hvad det var egentlig på det tidspunkt, men altså, det kunne et eller andet. Det fungerede godt. Så det var i hvert fald det gjorde meget for mig engang, det her, at holde en lidt fast i det her spil, de her mellemsekvenser. Men altså ja, de fortæller ligesom en historie, og man har en del møder med Stalin, som er mere og mere rasende over, at hans mission ikke altid lige går efter hans hoved. Og der er en masse makabre mord og sådan nogle ting. Og hvad sker der så? Og i virkeligheden så er det, der sker nærmest helt op til slutningen. Der ligger i de her mellemsekvenser en idé om, at der er noget intriger, og at der sker noget i Sovjetunionen, som der er nogen, der ikke rigtig kan finde ud af, hvad egentlig er. Hej, Basse. Hvad så? Skal jeg ringe? Hallo. Det var så lige Michael, der lige kom hjem. Ja, vi sidder og optager podcast. Tager podcast. Vi skal altså ikke gå og lave noget... Jo, gå ud og lave noget mad. En fed kylling. Kæft, hvor I hygger. Ja. Bum. Sådan. Hej, hej. Hej. Nå, okay, hvor kom vi fra? Hvor kom vi fra? Noget med intriger i Sovjetunionen. Ja. Det ligger ligesom af ulver, men man får ikke rigtig at vide, hvad det er før til allersidst. Og hvis man ligesom kommer i mål med Stalins drøm om at samle Sovjetunionen og hele Europa til et stort, så får man ligesom svar på den her intriger til allersidst. Den mellemsekvens eller cutscene, den starter ligesom med, at man zoomer ind på noget, jeg ved ikke om det er Buckingham Palace eller et eller andet, og der står Stalin så, ja, altså nu rykker vi alt, ikke også? Ja, det gør vi. Godt. Han har indtaget hele Europa og slutter af i England. Og så står han ligesom og skal til at lykønske dig eller spilleren og sige, at det var godt klaret, og Sovjetunionen er endelig flot gået. virkelig, virkelig godt gået. Du er verdens bedste soldat. Lige præcis. Ja. Og så kommer der en kvindelig general med en kop te til ham, som han drikker, og så falder han om at dør. Og så skal hun til at sige et eller andet, men lige inden hun når at sige noget til dig, så bliver hun skudt af en anden, som så ligesom siger, at det er nok i virkeligheden ham, der bestemmer mest. Og altså for eksperterne, dem der altså virkelig, virkelig er inde i Red Alert-spillet, eller Command & Conquer er det i virkeligheden, de vil vide, at den karakter, der slår hende ihjel, som har slået Stalin ihjel, han kommer fra det første spil, der hedder Kane, og er lederen af en gruppe, der hedder... Det kan du ikke huske. Brotherhood of... Ikke Kane, det vil i hvert fald lidt, ikke? Brotherhood of et eller andet. Jeg tænker sådan lidt, hvor ved du det fra? Altså, hvis du kun har spillet Red Alert? Jeg har også spillet andre spil. Nå, okay. Jeg har, altså... Men det bliver bare ikke federe end det. Jeg har spillet det første Command & Conquer også, og jeg har også spillet Red Alert 2, som har en faktisk udmærket udvidelse, der hedder Revenge of Fury, som jeg også har spillet en del med venner, hvor jeg tror, der er sådan rimelig store skuespillere, der er med i de her forskellige cutscenes. Jeg tror Udo Kier, kender du ham? Det siger mig et eller andet. Udo Kier er en sær yndlingsskuespiller, jeg har, som han spiller altid sådan nogle mærkelige roller i mærkelige film. Kan du nævne en film, jeg måske kender? Blade. Ja, okay. Ja. Kan du huske, de her vampyrer, de har ligesom en højborg, hvor der sidder nogen og bestemmer over alle de andre vampyrer.
hvor Ja. at Frost, han skal ind ligesom og prøve sådan, at han dræber dem alle sammen. Nej, jo. Jo, men altså, jeg kan ikke huske det Anyways, så godt. det er ikke ham, der spiller Frost, men det er ham, der ligesom er hovedvampyren i det her vampyr. Han er hovedvampyr. Okay, Er det en vild titel, ikke? Wow. Nej, men i det her, de her vampyrer, der ligesom bestemmer over alle de andre vampyrer i det her. Det hedder et eller andet det ord, jeg leder efter. Det er helt væk lige nu. Men i hvert fald, så er han sådan hovedskurken, der så bliver dræbt af Frost. Han spiller også med i Riget. Har du set Riget? Ja, den har jeg set. Lillebror. Nå, jamen, Og okay, men han er med i... han er med i Red Red Alert Alert 2. Nu skal vi også passe på, at vi ikke kommer ud af en... Mosher det hele op her. Fordi... Men det er bare for at sige, at han er faktisk ret sej. Ja, og de har faktisk også fået nogle gode til at være med i deres spil. Ja. Må jeg godt lige drage en parallel til noget af det, du har fortalt? Det lyder bare helt vildt meget så meget i det her Wolfenstein-miljø også. Har du nogensinde spillet Wolfenstein? Ja. Har du spillet nogle af de nye, måske? Nej. Det skal du gøre. Det gør dig så den tjeneste, fordi der er bare meget af det her med, at man leger med ideen om, hvad nu, hvis tyskerne vandt krigen? Hvad nu, hvis de ikke havde gjort? Hvad var der så sket? Var man så på månen, for eksempel? Havde man så en månebase? Altså, du ved, sådan noget helt vildt. Men jeg kan bare høre, at Red Alert, det har måske været med til at... Nej, men vi kan også godt snakke om... Altså, fordi... Jeg forstår godt, hvad du mener med parallellen til Wolfenstein. Men jeg har kun spillet det første. Ja, det er også godt. Det er super fedt. Er det 3D? Nej, okay. Nej, det er så pixeleret. Var det Castle Wolfenstein måske? Der findes mange, som man tror er de første Wolfenstein. Er det rigtigt? Ja, der findes rigtig mange Wolfenstein. Det kan vi lige finde ud af bagefter. Okay, det må vi finde ud af bagefter. Ja. Det har jeg også på min MacBook. Ja, godt. Men det jeg ligesom synes er charmen ved for eksempel det gamle Wolfenstein eller Red Alert og i virkeligheden før Red Alert 2 alle den slags spil. Jeg synes, der er noget enormt, og det lyder virkelig, virkelig dumt, men jeg synes, der er noget enormt charmerende over grafik, Ja. som simpelthen er så pixeleret og fjollet i virkeligheden, når man tænker over det. Men jeg synes, det er svært at følge med, når folk de snakker om flot grafik i nye spil, fordi for mig at se, der er sket et eller andet i løbet af det sidste halvandet år, eller 2 eller sådan noget, hvor jeg godt kan se, at okay, nu kan det faktisk et eller andet. Men jeg synes bare, i lang tid, at man snakkede om, at grafikken blev flottere og flottere i spil, hvor jeg ikke rigtig kunne se det, fordi jeg stadig synes, det var sådan nogle stive mennesker, der sådan gik lidt rundt og, du ved, skulle forklare en et eller andet, stod de og snakkede ind i en væg som en eller anden 3D-parodi på Blair Witch Project eller sådan noget. Ikke? Ja, det duer jo ikke. Og der synes jeg, at de her gamle spil, de er bare... Man skal jo bruge noget fantasi for at forstå, at de her 5-6 prikker, der render rundt og vrikker, at det er mænd eller tanks eller et eller andet. Og det er jo lige præcis det, der er vigtigt, når det er, at man sidder og spiller sådan nogle her spil her. Det er, altså, og specielt, hvis man spiller dem igen, og der er gået rigtig lang tid i mellemtiden, at man ligesom husker, hvordan det var. Altså man vil blive skuffet lige meget ved, fordi man husker det altid bedre, end hvad det ser ud. Men det handler i stor grad også om at holde fast i sådan, jamen det er jo historien, jeg spiller det for, eller det er jo faktisk fordi, at altså sådan, det er i hvert fald sådan et problem, man kan have i dag, når man sidder og spiller de her spil. Man skal lige huske sig selv på, at der var en anden grund til, at man kunne lide spillet dengang. Det havde vi gjort et indtryk på en. Ja, helt sikkert. Anyways, jeg tror lige, vi kom væk fra, eller jeg kom til at tage et lille sidespor her. Vi var i gang med at tale om, hvad var det sidste, du fortalte om? Det var, at efter at... Vi snakkede om Kane. Ja, Kane. Som dræber hende, der dræber Stalin. Yes, det var der, vi kom fra. Og hvad sker der så? Jamen, så slutter spillet. Okay. En åben slutning. Fuck. Og så fortsætter det i 2'eren. Ej, okay. Og du havde spillet 2'eren også. Og hvad var det så, der skete der? Samler man den så op derfra? Samler man historien op? Nej, okay. Du kan bare huske, at det var sådan, at... Ja. Det Okay, er helt afgjort, sådan det slutter. Men den historie, den kan ikke ændre sig.
Den kan ikke have en anden. Nej, det tror jeg ikke. Altså hvis den skal have en... Ikke hvis du gennemfører spillet, det er ligesom bare der, det slutter. Så skal du vælge at spille som allieret, hvor det selvfølgelig kan slutte på en anden måde. Så er man jo ude efter at slå Stalin ihjel også, men fordi han er fjenden, og ikke så meget fordi på grund af den intriger, der ligesom er i Sovjetunionen. Og det er simpelthen så kedeligt at spille allieret. Når vi snakker om de her cutscenes, det er simpelthen så kedeligt. Fordi du sidder bare overfor, jeg tror den ene skal forestille at være en franskmand, og den anden kan jeg ikke rigtig huske, hvor han skal forestille at komme fra. Og de snakker bare så langsomt, og med sådan en tillagt accent, der er så pinlig og tyk, at jamen det er skrækkeligt. Man møder kort Tanja, kan du huske hende? Nej, ikke okay. Rigtigt. Tanja, nej. Det er også en fantastisk karakter. Altså, er hun sådan en... Hun er sådan en lejesoldat. Er hun en heltinde, eller er hun er en heltinde, ja, og en lejesoldat, som de bruger i forskellige missioner undervejs. Jeg ved ikke, kan du huske, du ved, fra midten af 90'erne og op til sådan 2000'erne, hvordan man ligesom skulle have så brede bukser som overhovedet muligt, og så stramme toppe på som overhovedet muligt. Ja, det skulle være sådan, at man havde totalt timeklasse-agtigt, ja. Det er Tanja, i sådan nogle cargo-bukser, der render rundt med 2 pistoler. Er det hende, der er på coveret af Red Alert 3? Nej, der er sådan en meget storbarmet kvinde i hvert fald. Ja, men er hun ikke i en sovjetdragt? Det kan godt være. Men det, altså, hvis hun er sådan en superagent, så kunne det jo godt være... At hun var klædt ud som spion? Ja, det kunne det da godt det kunne sagtens være. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan slå det op. Men okay, så spillet faktisk færdigt. Nu har du fortalt, hvad det handler om, hvad der sker. Altså in between, altså sådan, hvor lang tid kan man så spille? Altså sådan... Hvor lang tid tager det at spille? Ja. Hvis du bare... Altså, var det bare 20 minutter, så var det... Nej, okay. Altså, det tager jo ikke 20 minutter at spille hele spillet fra start til slut. Men sådan, du ved, en kamp... Er det hende der? Jamen, jeg ved det ikke. Der er der i hvert fald sådan en... Det er ikke hende der? Nej, okay. Det er ikke hende der. Nej, jeg viste lige et billede af coveret til Red Alert 3. Det var ikke hende. Okay, godt. Fint. Hvad var det nu, jeg ville sige? Jamen, det er fordi, jeg afbryder dig hele tiden. Jeg er så dum en vært. Det synes jeg ikke, men jeg glemte bare, hvor vi kom fra. Nå jo, det var spil. Hvor lang tid det tager at spille. Ja, præcis. Ja, jeg har altid delt det op rigtig mange gange, fordi jeg er utålmodig, tror jeg. Så hvor lang tid det tager ud i et, det tror jeg simpelthen ikke svare på, det aner jeg ikke. Men man kan ligesom dele det op på den her måde, at man tager en mission ad gangen, og det er sådan en 20 minutters spilletid, vil jeg sige. Det kan godt være, at det tager længere tid, og at tiden ligesom flyver afsted, når man har det sjovt. Men det er i hvert fald min fornemmelse af, at man kan dele det op på den måde. Okay. Så du tager den 20 minutter ad gangen, men det er jo nok også sådan... Jeg tror, det er sådan en... Ja, jeg er lidt usikker på, hvor mange missioner der er, men måske er der 10 eller sådan et eller andet. Ja. Hvor mange gange har du cirka spillet det her spil? Jeg har spillet det rigtig mange gange. Det er virkelig længe siden, det er mange, mange år siden, at jeg har spillet storylinen. Ja. Altså, du spiller mest bare multiplayer-delen? Ja. Ja. Og det gør jeg stadig. Findes der snydekoder? Det gør jeg helt sikkert. Jamen, det er også bare fordi, jeg tænker sådan, hvis man ikke gider at spille storyline, typisk så er det jo sådan noget med, at så får man en masse guld eller sådan et eller andet. Og det får man imens man spiller storyline. Så hvis man ligesom bare skipper det, så... Ja. Spørgsmålet er, om man kan få dem til MacBook. Det er rigtigt, du kan sikkert ikke få guld til MacBook. Ej, fuck nej, det skal vi også lige have fundet ud af, om der er, om der er sådan nogle. Nå. Men okay, du har spillet det rigtig mange gange. Altså, og det, der gør, at du vender tilbage til det, det er ikke på grund af storyline, det er bare på grund af, det fucking fedt at se pixelerede små tanks. Jeg synes, det er vildt charmerende, det der med, at... Ja, jeg synes, det er charmerende spil på mange måder. Selvfølgelig, det har vi allerede snakket om, det pixelerede. Altså ideen om, the map is not the territory, at man sidder og kigger på et eller andet,
som man forstår skal illustrere små mænd og en base, og man skal sende dem i den ene og den anden retning og sådan noget. Ja. Men det hele er bare illustreringen på det, eller hvad man skal sige. Man skal ligesom bruge fantasien også. Så er der fantastisk soundtrack til, jo. Det er vigtigt. Det er vigtigt, at der er et godt soundtrack. Er det lige så godt som Skyrim soundtracket? Det skal lige siges, at i nummer 2 episode af hørespillet, der havde jeg Niels Forsberg inde, og vi havde lige sagt farvel og tak. Og så skriver Mikkel Laumann i chat, jeg har slet ikke snakket om soundtracket. Og så Niels sådan, det havde han helt ret i. Det blev vi nødt til at snakke om. Og det skulle være ret godt. Hvad er det med soundtracket til det? Jeg ved det heller ikke helt, for jeg har jo ikke hørt det. Er det er Dragonborn? Er det fra det spil? Det bliver vi nødt til at finde ud af. Der er i hvert fald nogen, der siger, at det er motherfucker godt soundtrack til Skyrim. Jeg tror i hvert fald, at Red Alert, det stikker i en helt anden retning. Okay. Ja. Der er ligesom... Hvad er det? Noget kendt musik? Komponisten hedder Frank et eller andet. Han hedder nok Frank, fordi han er amerikaner. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder mere end det. Han har lavet til nogle andre computerspil også, men det han ligesom har lavet til Red Alert, det er et nummer, der hedder Hellmarch. Ja. Som starter med lyden af... altså marcherende. Ja, marcherende soldater. Og så udvikler sig til et mere og mere underligt og voldsomt distortet techno-nummer. Og det, og det kan man så slå af og til, mens man spiller. Der er også nogle andre numre, man kan sætte. Men altså, det kommer aldrig op på siden af Hellmarch. Det gør det ikke. Det er sjovt, når du lige forklarer det der, så tænker jeg på sådan et Muse-nummer også, hvor de starter med sådan noget march. Jamen, det må være et Hellmarch rip-off. Ja, det var det der helt sikkert. Nå, ja, det skal vi lige have tjekket op på også. Det er helt sikkert taget derfra, at de har spillet rigtig meget Red Alert i Muse, sikkert. Nå, okay, men soundtracket, det er så også super fedt, men det var jo ikke sådan noget, du ville sætte på derhjemme, vel? Nej, så tror jeg, man bliver sindssyg af. Ja, det duer ligesom, mens man spiller, men der er ikke noget vokal på. Der er sådan en kommandant, der råber en gang imellem over de her marcherende soldater, sådan noget, men det er det, der er, og så resten, det er voldsomt forstyrrende teknomusik. Jeg har ikke selv spillet særlig meget Red Alert. Jeg tror, jeg har spillet det lidt. Men til gengæld, så et spil i lidt samme genre, tror jeg, det var sådan noget Age of Empire og Rise of Rome. Og det er samme genre, fordi at man ligesom ser det op fra, og der er noget strategi. Og, ja. Og der kan jeg huske, at en af de ting, som ikke lige var musikken, men var noget andet, som sådan, på en eller anden måde fandt en eller anden, jeg ved det ikke, sådan, ikke trøst, men bare sådan noget, hvor det var, jeg bare tænkte sådan, jeg elsker det her spil. Det var, når man satte mændene til at gøre ting, så sagde de sådan nogle kommandoer, sådan, når man for eksempel skulle, hvis man skulle fælde et træ, så var der en, der sagde, bild dem. Nej, Timberhof-Vandi, var der en, der sagde. Og jeg blev bare sådan, hver gang de sagde de der ting der, så blev jeg bare sådan, jeg elsker det her spil, jeg ved slet ikke hvorfor. Jeg kommer til at tænke på, er det World of Warcraft med orkerne, der... Det kan godt være. Work. Er der ikke et eller andet med Jo, de siger også sådan nogle sjove lyde. Ja. Det er mærkeligt. Eller i Last of Us, klikkerne, der bare render rundt og siger kliklyde. Ja. Dem er der også mange forskellige af i Red Alert. Det kommer selvfølgelig an på, hvilken her eller hvilken trop man vælger, hvad de siger. Og sådan noget. Hvis du skulle basere det ud fra, hvilken trop hvis du er sovjet, og du vælger en almindelig trop, så siger de, og jeg har stadig ikke forstået, hvad det betyder. Så det er sikkert forkert, det jeg siger. Prøv. Men lyden er noget i retten. Affirmative. Jeg ved ikke rigtig, hvad det betyder, men det lyder et sted mellem russisk og engelsk, og godt nok til, at det lyder lidt ligesom Timberhof-Vandi. Bild dem. Husas mitas. Altså sådan noget, man ikke... Altså man kan jo godt sådan fornemme, hvor ordet bærer en henad, men slet ikke, hvad det betyder. Nej. Det er egentlig meget sjovt. Nå, okay. Men så det her spil, det har alligevel gjort et indtryk på dig. Og det har været en blanding af, at... Det ved ikke, om det har været en blanding af noget. Det har bare været, fordi det har været unikt for dig. Det er bare fordi, det har været skide sjovt, ja. Og som sagt, er jeg ikke en skide god til det. Jeg har fortalt nogle venner, at jeg skulle ind og snakke med dig om det her. Og det er ligesom været delt op i to. Der er dem, der har grinet, og dem, der har skraldgrinet. Ja.
Og dem, der grinede, det var fordi, de ikke vidste, at jeg nogensinde spillede computer. Dem, der Nej. skraldgrinede, det er fordi, de vidste, hvor dårlig jeg egentlig Det er var til til det. Det er sjovt. Ja. Men det er simpelthen bare underholdningsværdien. Altså, hvor sjovt det er undervejs. Mm. Ja. Det er sjovt, for jeg lavede jo også sådan en poll på min Instagram, om folk de ville høre et afsnit, der handlede om det her. Ja. Og det var rigtig lang tid, hvor det var 100%, som svarede på det Og her, der de begyndte gerne jeg at ville. panik. Ja, så begyndte det bare sådan, oh shit, pressure. Der følte jeg virkelig, Altså, heldigvis heldigvis trak det i en anden retning. Der har været en eller to, der har sagt, nej, de vil ikke høre om Red Alert. Ja, Og det tog lige toppen af min præstationsangst. Ja, men hvor jeg også bare tænker, hvorfor svarede du så, hvis du, altså sådan... Nå, jeg skal lige se her, hvad de svarer, jeg har her. 14% svarede, at de ikke ville, og det var cirka 21 stykker. Det var godt. Ja, så kan vi gå ind og se, hvem det var. Jeg er glad for at skuffe jer. Okay. Det var Mirza blandt andet. Fuck dig, Mirza. Okay. Ja, men altså, sådan er det, når man ikke kan snakke om Sonic, så bliver vi nødt til at snakke om noget andet. Nå, men hvis det nu er, at du skulle spille et andet spil, Ja. hvad skulle det så være? Det synes jeg var den sværeste opgave. Ja, at nu, blive vi er stillet. ikke til anbefalingerne endnu. Det har vi ikke. Nej, lige nu der snakker vi bare, hvis du skulle spille et andet spil, som du sådan har kigget lidt på måske, eller hørt lidt om, eller som du måske synes har noget af det, som du leder efter i underholdning. Altså, der var jo et andet spil, som jeg ellers også gerne ville have snakket med dig om, Ja. som er Doom. Ja, det er også fedt. Det skal jeg snakke Men med det- Esse om. Det er der allerede en, der har taget. Ja. Esse, damn you. Ja, damn you. Men det er også et spil, jeg stadig spiller. Der er snydekoder i. Den gamle. Der er snydekoder i, det er der helt sikkert. Jeg har ikke fattet dem endnu. Men ja, det er der helt sikkert. Det synes jeg også er et virkelig fedt spil. Ja. Så har jeg spillet en del Quake. Ja, 3 Arena. den har jeg også spillet. Det synes jeg var det fedeste. Især fordi der var så mange figurer, der bare så vanvittige ud. Fucking vildt spil. Det kan jeg faktisk også huske. Jeg kan huske, at jeg pjekkede fra skole for at spille det. Og så, da jeg ikke gad det mere, så spillede jeg Sims. Og var sådan, fuck mig. Men der var mange ting i 3 Arena, sådan som jeg husker det. Det gælder så også for Sims. Hvor når de snakker, så forstår man ikke. Og det der, i Sims, der er det vist bare ren volapyk, ikke? Ja, Men ja. jeg synes også, når jeg tænker over 3 Arena, var der ikke også nogle ting, der blev sagt, hvor de har helt sikkert sagt et eller andet. Jeg tror bare ikke, jeg forstod det dengang. Jeg tror sådan generelt, at man har holdt sig lidt fra det der med at skulle have et rigtigt sprog egentlig, fordi så ville det også bare være for stort et pres igen, for at man faktisk leverede noget indhold, som folk de ville vurdere, om var godt eller skidt. Faktisk så står der, at det her Red Alert-spil, det har fået 8,3 på IMDb. Det er jo rimelig vildt, tænker jeg, når Det vidste jeg ikke. Det er da fedt. ja, når andre film, altså for eksempel Brokeback Mountain, den har fået 7,3. Ej, kan du ikke lige sammenligne det med nogle flere? Jo, det kan vi da godt. Jeg vil lige se. Altså, jeg tror ikke, den har fået lige så meget som Parasite. 8,3. Ja, 8,3 på IMDb, du. Det er jo meget flot. Ja, jeg skulle have haft 10, men altså, når det ikke kunne være anderledes. Altså, jeg tror, det er meget, meget få spil, der får så høj rating. For eksempel Last of Us, det har fået 9,1 eller andet. Lad os se her. Den der Yuri's Revenge, som også er en... Det er den er fantastisk ja, også. Hvad er den har fået 8,3 også. Ja. De ligger der omkring, åbenbart. Red Alert 3 har fået 7,5. Det er heller ikke lige så godt. Jeg kan lige så godt sige det som du. Nej. Jeg tror faktisk, at Doom... Jeg skal lige se her, om jeg kan finde videogame. Ja, det er så 2000 og... Nej, den har slet ikke fået noget rating. Nå, anyways. Det altså, man kan sige, at den ligger højt. Den ligger alligevel ikke lige så højt, som man kan sige, de her klassiske spil, som netop Doom og Wolfenstein og Last of Us blandt andet. Altså, de ligger sådan op i 9'eren. Men 8 er jo også flot. Det altså... jamen, det er det måske. Og jeg tænker sådan, man må også ligesom tro, at de her ratings, de må basere sig for, altså sådan, også nuværende
ratings. Altså folk, der går ind og spiller spillet nu, fordi det er jo alle, der går ind, og så giver stjerner. Ja. Så det er jo helt indtil i dag. Ja. Så den ligger jo højt placeret. Det var Ja, meget godt gået. det er da super fedt. Ja, Super fedt for dem. super fedt. Hvis de nu Det udgav kan jeg et kun nyt... tilslutte mig. Ja, præcis. Hvis de nu udgav et nyt spil, eller hvis de genudgav det her, Ja. vil du så spille det? Hvis de nu pimpede det helt op. Hvis de nu fik ham der Måske judo med. judo. Yuri. Yuri. Yogi. Hvis de fik Yuri med, eller en judo. Og hvis de lavede det til at spille på Mac, Ja. Så kunne det så godt. ville jeg måske prøve det. Okay, men kun hvis de lavede det til Mac. Men jeg vil ikke holde op med at spille det gamle, tror jeg. Det forstår jeg godt. Der står et eller andet. Men er de i gang med at lave et nyt egentlig? Ja, det kan det godt være. Måske. Ja, måske. Ja, Altså, man tænker jo bare sådan, det er jo et meget populært spil. Ja. Jeg står her, og det er faktisk udkom til DOS til at starte med. Det var sindssygt. Kan du huske DOS? Nej. DOS, det var sådan noget, når man startede. Ja. Når det startede op i DOS, så skulle du skrive start Ja, exit jo, eller sådan ja, noget, backslash et eller andet. Ja. Det var fucking vildt. Jeg havde Snake, som jeg sådan Snake? kunne. Og et spil, der hed Vinyl, The Goddess of Mars. Har du nogensinde hørt om det? Nej, det har jeg aldrig hørt om. Ej, det var fucking vildt spil. Det var sådan mega pixeleret, og så var det sådan en skanky ho, der havde sådan, hun havde nærmest ikke En noget tøj på. pixeleret skanky ho. Ja, præcis. I hvert fald på coveret var hun, ikke? Og så i spillet, så var hun bare sådan en lille rød, du ved, sådan pixelfigur, der sådan hoppede rundt og sådan noget. Ej, det var fucking vildt. Det skal jeg også vise dig. Det var et af mine første spil. Anyways. Okay. Hvis vi lige skal afrunde spillet, hvad så er det vigtigste at tage med fra det her spil? Det er et svært spørgsmål. Det vigtigste at tage med er... altså man skal jo se det i lyset af sin tid. Der er selvfølgelig noget, der... Måske synes jeg det ikke, men der er mange, der vil mene, at der er noget, der er flottere lavet nu, og så videre. Så hvis man sætter sig for at spille det, så skal man ligesom være klar over, at det er sgu et gammelt spil. Men det man skal tage videre, det er at historien egentlig er super godt skrevet. Så skal man nyde de der forfærdelige mellemsekvenser, hvor de cutscenes, hvor de bare spiller så sindssygt dårligt. Altså det er også virkelig... Det er charmerende. Ja, det er charmerende på en. Det er det sgu, altså, fordi det er virkelig et godt skuespil, det er det altså ikke. Men hvis man kan lide altså rigtig god, dårlig B-skuespil og kontrafaktisk historieskrivning, så skal man gå i gang med det her spil. Godt. Okay, så nu er vi altså kommet til anbefalingen. Godt. Hvad vil du gerne anbefale? Doom. Det kan du ikke bare få lov til. Jo, fordi det er ikke den Doom, som vi lige har snakket om. Okay. Det er den Doom, der kommer. Der kommer? Der har lige været et nyt Doom. Til Xbox, faktisk. Eller også PlayStation. Og der kommer, hvis der er sådan en film her. Der kommer en ny Doom. Der kommer en ny Doom. Det er ikke bare noget, du siger, når du lige har fundet på. Enten skal vi køre den helt ud og bare sådan lade som om det gør det virkelig. Ellers så skal jeg på en eller anden måde finde en charmerende måde at krybe til kors og sige, hvis du siger, der ikke gør, så har jeg egentlig mere tillid til det, du siger. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg må være ærlig og indrømme. Det sidste Doom, der kom, det var for 2 år siden, tror jeg. Ja. Og det fik jeg ikke spillet særlig meget. Nej, jeg er ret sikker på, at der er et nyt på vej. Og det var jeg ret ked af egentlig, lige præcis det Doom. Sidder du dårligt i Michaels hul? Michael har lavet et flot hul i den her sofa, som nogle gange, så falder jeg lige til pas, og andre gange, så sidder man lidt skævt. Ja, okay. Nu snakker du udenom. Anyways. Så har jeg set nogle YouTube-videoer og sådan noget, hvor de sammenligner det nye spil med det gamle spil, og monstrene, figurerne over for hinanden. Og det er derfor, jeg gerne vil anbefale, eller i hvert fald selv skal prøve det her spil. Fordi jeg synes, det er så fantastisk at se de her helt gamle, pixelerede figurer, lavet i så flot ny grafik. Og hvordan de på en eller anden måde ser ud, ligesom jeg forestiller mig, de ser ud. Fordi man får jo ikke meget ud af de her pixelerede figurer.
Men det har alligevel været, altså de har alligevel været uhyggelige nok til på et eller andet tidspunkt måske at jage ind i ens drømme og sådan noget, ikke? Ja. Og så har de set ud præcis ligesom de har fået dem til at se ud nu. Med Det var god meget grafik. sjovt. Det synes jeg er helt vildt sjovt, at Og grunden til, at du så anbefaler det, er ligesom fordi, så vil du kunne opleve det gamle, som du ligesom kendte. ja, bare i knivskarp. Kan du godt lide, altså du er ikke så god til forandringer, eller? Jeg er ikke så... altså, jo, det tror jeg egentlig nok. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg vil bygge det på Det er det. bare sådan, jeg vil spille de gamle spil. Jeg vil ikke spille de nye. Og jeg kan godt høre det. Ja. Jeg skal finde en monokkel og en stok, Ja, jeg skal mig fra. Ja. Nej, jamen, det ved jeg ikke, om jeg har det sådan med. Det er i virkeligheden fordi, at jeg ikke spiller særlig meget computer. Og det er også derfor, at jeg synes, det var det allersværeste, at jeg skulle finde en anbefaling, fordi jeg er ikke den rigtige til at finde det her sådan helt rigtige piratspil fra en eller anden farlig hjemmeside eller sådan noget, men jeg har ligesom kun du de her... opfordrer da ikke folk til at hente piratspil, gør du det? Nej, nu mente jeg bare pirat i den forstand, at det er sådan et Ja. fjollet, et spil, som ikke så mange kender måske. Nå, på den måde, okay. At der har jeg ligesom kun den mainstream scene At gå efter. At gå efter, ja. Det er også fair nok. Det er også lidt svært, hvis man ikke lige har siddet og nørdet et eller andet. Altså lige præcis som Niels han også kom med den der insight. Ja. Man skal ligesom kende, altså eller være en lille smule opsøgende på det, hvis man skal finde de der små diamanter, som det er. Fordi det er et meget, meget simpelt spil, men det er bare fucking vildt. Ja. Så vil jeg anbefale dig, at du prøver Limbo. Limbo? Ja, som er den samme udvikler. Nå. Og det er mere sådan, det er sådan meget dystert. Okay. Altså det er sådan sort-hvidt-agtigt. Okay. Og så går du igennem sådan en skov, og skal løse nogle quests. Men ja, det er meget, meget simpelt spil. Det Limbo. tror jeg. Limbo, ja. Check Det it er out. ikke særlig farligt navn til et meget farligt spil måske. Det er overhovedet ikke farligt. Nå. Ja, lidt. Ja. Ej, det finder du ud af. Det kan godt være en lille smule dystert. Men det er meget simpelt. Der er ikke andet end dig og en masse skygger. Det vil jeg prøve. Ja, det er fucking vildt. Det er specielt i hvert fald. Og det er dansk udviklet. Ja, så fik vi også lige det med. I er gode. Jeg ved ikke, hvad I hedder, der har lavet det, men det er godt. Er der mange dansk udviklede spil? Det er der faktisk. Jeg tror, der er flere, end man sådan lige går og tænker over. Ja. Og faktisk så findes der en hel masse danske udviklere, specielt på spil til apps. Okay. Og det tænker man ikke over. Nu var Michael og jeg jo afsted til Danish Game Award i Odense, hvor i øvrigt der ikke var alle, hvad kan man sige, alle var ikke repræsenteret. Altså Xbox var der for eksempel ikke, og Ubisoft, som udvikler spil, var der heller ikke, og sådan nogle. Så det var sådan meget lukket kreds af det, der var der, ikke? Men fordi vi var afsted der, så var jeg også i kontakt med en masse, som sådan skrev til mig sådan, hey, skal du afsted på det? Og sådan, hvordan kan man få lov til at være med til det? Og vi har de her apps og de her spil, og de bliver solgt rimelig meget på Apple Store og sådan noget. Okay. Så der findes altså bare sådan et kæmpe marked. Jeg tror man undervurderer, hvor stort at apps de egentlig er, som hvad man siger, spilleleverandører. Ja. Og dem er der danskere i hvert fald, der laver. Så fedt. Hatten af for det. Nå, men jamen altså, tiden den er faktisk gået nu. Der er 1 minut tilbage. Hvad skal vi sige i det sidste minut? Jamen, så tænker jeg faktisk, at jeg synes, at du skal fortælle, hvor man kan finde dig, hvad du har af projekter den nærmeste fremtid, og ja, har du nogle koncerter, er noget festival måske? Hardy, der er lige nu i en skriveproces. Ja. Så ja, vi håber på at kunne komme med noget ny musik i 2020. Ja. Men det tager lidt tid at skrive det jo. Ja, hvordan er det? Har I en udgivelse? En hvad? I har, altså hvor mange albums har I lavet? Vi har et album, ja, og album. 2 EP'er. EP'er, ja. Ja.
Og da det var, at jeg præsenterede jer for et år siden, var det EP, I lige havde udgivet der? Eller hvordan var det? Eller var det et album? Jeg tror, vi skulle til at udgive. Det var lige inden vi udgav vores debutalbum. Ja, okay. Det tror jeg faktisk også, for der, jeg kan huske, at vi så jer efterfølgende på Loppen. Ja, det var vores release-koncert. Ja, det var det nemlig. Yes. Men I er i skriveproces, det vil sige, at vi kan forvente noget musik fra jer om... Ja, et sted mellem i morgen og december, den 30. december 2020. Wow, så det er ikke fordi, I har nogen skarp bagkant. Vi skal lige være sikre på de første numre, før vi begynder at booke studier og så videre. Ja. Men hvad ellers har I ikke booket til nogle jobs lige nu, eller? Nej, altså hvis det rigtige giver sig, så vil vi måske nok sige ja til at spille en koncert mere. Men lige nu der er det mere at skrive, der fylder. Ja. Så skal man også bare fokusere på det. Så det bliver godt. Det tager tid ligesom at øve op til en koncert også, og det tager tid fra at skrive, så det er sådan... Hvor lang tid tager det egentlig at øve op til sådan en koncert? Egentlig også fordi, at nu har jeg jo været så heldig at se dig live, og du giver den gas. Altså sådan, du hopper rundt og klatrer i alle mulige ting og sådan noget. Ja, det er ret vildt. Ja, hvor lang tid tager det? Vi spillede ret mange koncerter sidste år. Og der blev det en rutine til sidst, så der tog vi måske en enkelt eller 2 øver op til, og på et tidspunkt, nogle gange tog vi slet ikke en øver op til en koncert, hvis de lå tæt nok koncerterne. Men det kom lidt an på, hvor meget man skal igennem. Vi havde også en headliner-koncert ude på Beta sidste år, hvor vi skulle spille i en time, og det er... Wow, det er hårdt, er det ikke det? Det er lidt mere, end vi er vant til at spille, og man måske i det hele taget spiller, når man spiller i den genre. Så det tog et stykke tid at øve op til. Altså, nu er du sådan meget spontan. Altså, det må du være, altså sådan siden, at du hopper rundt på ting og sådan noget. Det kan du ikke rigtig øve dig på, kan du det? Nej. Det sker ligesom bare, når det sker. Ja. Og jeg ved ikke rigtig, hvad der kommer af, men jeg bliver bare ekstra levende, når musikken spiller, og kan sgu ikke rigtig stå stille. Og det synes jeg heller ikke, man skal, når man hører musik. Nej, overhovedet ikke. Man skal ikke være begrænset. Jeg skal lige høre en gang, fordi jeg kan ikke huske, jeg har sikkert spurgt dig om det før egentlig. Har du spillet i andet end Heart Eater egentlig? Andre små projekter med forskellige navne, men det er ligesom blevet Heart Eater, der er den ting, eller man skal sige, at de andre har ikke rigtig udviklet sig til andet. Ja. Var det andet også i rockgenren? Ja, og måske sådan i en lidt mere blød, sådan grunget startede det med, og så udviklede sig til det her mere sådan punkede udtryk. Ja, og det er der, du føler dig hjemme. Ja, der skal jeg smække på så meget som muligt. Hele tiden. Godt. Det synes jeg også. Altså, det er lidt sjovere, end hvis det bare er sådan noget Celine Dion, ikke? Jo, præcis. Jo, hvem vil være Celine Dion? Celine Dion hvem? Celine Dion. Så, anyways. Så er vi kommet til afrundingen, og så vil jeg også sige tak, fordi at du kom. Tak, fordi jeg måtte komme. Jamen, jeg synes, det var super hyggeligt. Da jeg skrev til dig, der var jeg jo sådan lidt... Det var jo lidt et skud i tågen, men... Jeg havde mødt dig før, og jeg synes, at du var super åben og frisk, og jeg tænkte sådan, du må da have spillet et eller andet bip-bip-spil, vi kan snakke om. Du kunne slet ikke vide, at jeg var så dårlig til at spille computer. Nå, men vi kan heldigvis ikke se, hvor dårlig du er. Det er faktisk rigtigt, ja. Det er jo faktisk bare dig selv, der har sagt, du er dårlig i virkeligheden, så du er mega god. Og så er det bare sådan, så dine modstandere, de tror, at de kan vinde. Og så, jeg ved godt, det er det. Jeg prøver at lokke folk til. Kæmpe spil for galleriet, det der. I YouTube-videoen, der laver vi et link til, hvor man kan spille online med mig, og så skal jeg bare ind og nuke alle dem, der kommer. Ja, præcis. Det, jeg kender typer som dig. Nå, men jeg var glad for, at du tog imod mit tilbud om at være med her, fordi at det er jo en nyopstartet podcast, så jeg håber jo, at jeg kan få besøg af dig igen, når du har spillet et nyt spil, måske det nye Doom. Ja, eller din anbefaling. Ja, min anbefaling, ja. Det kunne være super fedt, hvis du... jeg gad faktisk godt at høre historien på Limbo. Det gad jeg faktisk godt, fordi jeg vil selv have lidt svært ved at fortælle den, men det er et fucking fedt spil. Så okay, det er fandme en deal. Ja, Limbo. Okay. Nå, men så siger jeg
tak for i dag. Tak fordi du gad at komme, og tak til folk, der lyttede med, og tak til folk, der har set med. Jeg blev nødt til at slukke for vores monitor på et tidspunkt, fordi at, jeg kunne se, at det laggede lidt. Internetforbindelsen, så det er jeg ked af. Der er nogen, der skriver her, at Red Alert, det er awesome. Det og er dammit, rigtigt. too late, skriver han, fordi at han gerne vil have set med, tror jeg. Så må han tage det på podcasten. Ja, du må tage det på podcasten, og senere på YouTube. Så jeg vil lige sige, i morgen der optager jeg faktisk også et nyt afsnit. Hvad skal du så snakke om? Jamen, jeg har inviteret Michael, min kæreste, til at sidde i hans hul i sofaen. Jamen, jeg tror også, han passer bedst her på en eller anden måde. Ja, det tror jeg faktisk også. Og vi skal tale om Eternal Sonata. Det tror jeg udtalte det forkert. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved heller ikke, hvad det er. Men det er et spil, der har fyldt rigtig meget i hans verden. Så Er det fra efter 97? Ja, det er det. Jeg tror til PlayStation 3. Det er sådan et manga-spil, et eller andet. Okay. Det bliver super awesome. Så Jeg glæder mig til at høre med. Ja, det kommer jo så efter det her afsnit, regner jeg med, på et eller andet tidspunkt. Jeg vil, nu siger vi tak for i dag. Tak for i dag. Fordi jeg kan snakke. Tak. Jeg har virkelig svært ved at afrunde den her. Tak for i dag. 1, 2, 3. Tak. Hej. Fuck.